Ja. Stå stille, André. Jeg har taget. Det var det net. Nej, det var altså sjovt. Nej. Det var da helt vildt. Det er man nok galt. Ja, det var super blevet galt. Ja, godt det igen. Jeg vil gerne have en bid af dig. Han vil spise dig. Cecilie, gå lige her. Du kan aldrig få en tyv til at komme rundt, mand. Gå hen lige. Følg. Så man lige kan se forskel. Ej, det er nu. Ej, Det er du da. Det er du. ja. Så er det til.